glimrende, kommer igennem, og så er der reduceret til 2-3. Meris udfordrer op. Kommer ud til afslutningen. Flading er stærk, og bobler op. Emil Ries fremragende aktion på kanten af Hobrofeltet. Kan løbe ind i den. Et indlægget mangler her. Der står målet her. Et dum til Randers FC. Det er et kanonangreb. Der så har noget at løbe på for Emil Ries. Der kommer Emil Ries forbi sin oppasser. Emil Ries. 1-0 til Randers. Der er spillet næsten 6 minutter. Ja, kan der ske noget for Randers? Emil Ries med skudmuligheden. Ja. Iskoldt i mål. Ligger godt. Bachmann op. Nedfald, der er den. Så kommer åbningen i det her derby. Målet. Sat ind af Emil Ries. En mulighed her til Ries. Klasker op i hjørnet. Fremragende mål. Ries skærmer fint af for gået på mål. Klassemål af Emil Ries, der scorer nok en gang. Ries dybt. Og der står en helt skal ikke. Ries til venstre benet. Og Emil Ries smider den ind til Randers FC-føring. For tredje kamp i træk er Emil Ries på pletten. Han er varm. Og så er der skudt til 2-0. Kanonfrispark fra Emil Ries. Ikke igen. Farer sig efter den 3-0.